Jeg vil lave en analyse af et golfslag, og jeg har valgt at tage udgangspunkt i 3 positioner. Den første position er den, vi ser her. Her står man, så man har de 4 hovede knæstrækker og hasemusklerne og den 2 hovede lægmuskel i en let flektion. Armene de er adduceret ind foran kroppen, hvor de er ekstenderet, og man arbejder statisk i de 4 hovede knæstrækker, sædemusklerne, en smule i den 2 hovede lægmuskel og i biceps og triceps. Så vil jeg nu køre videre til min anden udgangspunkt. Her sker der koncentrisk arbejde i biceps, triceps, skulderled, og skulderledet, så armene de løftes. Og i højre arm, der sker der en udad rotation, samt en adduktion i skulderledet. Derudover så sker der en flektion i biceps og håndled, og i deltamusklen, og det er ligesom deltamusklen, som får armen til at blive løftet. Og i venstre arm, der sker der en flektion i biceps og i en af musklerne i underarmen, og det er så ligesom den, som får håndledet til at blive bukket. Og i venstre arm, der sker der også en adduktion og en indadrotation. Og både i højre og venstre arm, der er biceps agonisten, og tricepsen er antagonisten. Og så har vi så vores sidste udgangspunkt. Her skal der så en ekstension i bicepsen, og det er sådan, der gør, at armen de strækkes ind foran kroppen. Og i venstre arm, der sker der så en udadrotation, samt en adduktion i skulderledet. Og derudover, der sker der en flektion i biceps og håndled, og igen i deltamusklen, og det er så igen det, der får armen til at blive løftet. I højre arm, der sker der så en flektion i biceps og i underarmen. Og i højre arm, der er der også den her adduktion og en indadrotation. Og så går man over til ryggen, og der sker også en rotation i rygledet, grundet den her flektion i den brede rygmuskel. Og til sidst så lægges alt vægten så over på det venstre ben, så den 2 hovede lægmuskel og den 4 hovede knæstrækker, det kommer til at lave statisk arbejde. Det højre ben det ekstenderes så bagud, og fodledet det ekstenderes samtidig. Og så det hele bliver så afsluttet med, at der er statisk arbejde både i arme og ben.